8. Ikke offside på armen, mand. Hold kæft, jeg er træt. Kraft, det er med stærk, mand. Arbejdsdø! Sidste kræfter. Kom så, Eivind. Kom nu op i to primadonna, mand. Sådan. Ja, men du synger bare. 1, 2, 3! Chicken up, chicken up, jump, jump, jump! Bobby up, Bobby up!